Da den unge latina sagde, at hun talte 10 sprog, lå hele retssalen. Dommeren fnisede foragtende og troede, at det var en desperat løgn. Men det, der skete derefter, ville vende hans verden fuldstændig på hovedet. Det var en almindelig tirsdag morgen i Aarhus, da Sofia Andersen forlod sin lille lejlighed for at tage på arbejde. Den 28-årige kvinde havde sat sit mørke hår omhyggeligt op i en hestehale og bar sin bedste blazer, et beskedent, men pænt outfit, som hun havde købt i en genbrugsbutik i Latinerkvarteret. Sofia arbejdede som oversættelsesassistent hos Nordsprog Oversættelser, et lille firma, der fokuserede på forretningsmæssige oversættelser til internationale virksomheder. Selvom hun var født i Danmark af argentinske forældre, havde Sofia altid følt, at hun levede mellem 2 verdener. Hjemme talte hun spansk med sin mor, der efter 3 dive år i Danmark stadig kæmpede med det danske sprog. På arbejdet og udenfor talte hun flydende dansk, men hendes mørke udseende og latinske efternavn fik altid folk til at spørge, hvor hun egentlig kom fra. Den morgen gik hun som sædvanligt gennem Jægergårdsgade, Aarhus' berømte udgangsstrøg, der om dagen var roligt og næsten forladt. Caféerne og natklubberne var lukket. Kun rengøringshold var i gang med at rydde op efter den foregående aften. Sofia kiggede på sin telefon. Hun havde 10 minutter, før hendes arbejdsdag begyndte. Pludselig hørte hun råb fra en sidegade ved siden af Café Havnens Perle. En kvinde råbte om hjælp. Sofia tøvede ikke et øjeblik og løb mod lyden. I sidegaden så hun en ældre kvinde ligge på jorden. Hendes håndtaske lå et par meter væk. Kvinden havde en blødende sår på panden og virkede forvirret. Er de kommet til skade? Hvad er der sket? Spurgte Sofia bekymret, mens hun knælede ned ved siden af kvinden. Han tog min taske, stammede kvinden. En ung mand. Han skubbede mig omkuld. Sofia kiggede sig omkring, men så ingen. Hun tog sin telefon frem og ringede straks til politiet og ambulancen. Mens hun ventede, hjalp hun kvinden op og forsøgte at berolige hende. Kvinden var tydeligvis chokeret og havde svært ved at tale. Det går nok, sagde Sofia beroligende. Hjælpen er på vej. Inden for få minutter ankom politibetjentene og ambulancepersonalet. Sofia forklarede, hvad hun havde set og hvordan hun havde fundet kvinden. Hun gav sine kontaktoplysninger og troede, at hun derefter kunne gå. Trods alt var hun kun et vidne, der havde hjulpet. Men da politiet gennemgik overvågningskameraerne fra de omkringliggende butikker, opstod der et problem. På optagelserne kunne man se, hvordan Sofia løb ind i sidegaden, men på grund af kameravinklen var det ikke tydeligt at se, hvad der var sket før. For politiet så det ud, som om Sofia var den første på stedet, præcis i overfaldsøjeblikket. Fru Andersen, sagde betjent Larsen, en midaldrende mand med et strengt ansigt. Vi har nogle spørgsmål om deres tilstedeværelse på gerningsstedet. Sofia rynkede panden. Gerningsstedet. Jeg har jo bare hjulpet. Jeg hørte råb og gik hen for at se efter. Det siger det, svarede betjent Nielsen, men optagelserne viser noget andet. De var den eneste person i nærheden af offeret. Det kan ikke passe, protesterede Sofia. Der var en mand, der løb væk. Jeg så ham ikke, fordi han allerede var væk, da jeg kom. Betjent Larsen vekslede et blik med sin kollega. Fru Andersen, vi finder det mærkeligt, at de kom forbi på præcis det rigtige tidspunkt. Har de måske gæld? Problemer med penge? Sofia mærkede sit hjerte slå hurtigere. Selvfølgelig ikke. Jeg arbejder. Jeg betaler mine regninger. Hvorfor skulle jeg røve en uskyldig kvinde? Folk gør mærkelige ting, når de er desperate, mumlede betjent Larsen. Offeret, fru Jensen, var i mellemtiden blevet kørt til hospitalet. På grund af slaget mod hovedet havde hun fået en hjernerystelse og kunne huske lidt om, hvad der var sket. Det eneste hun vidste var, at nogen havde taget hendes taske, og at hun var faldet. Sofia forsøgte at forklare, at hun bare var på vej til arbejde, at hun havde et fast job, at hun ingen grund havde til at røve nogen. Men politiet syntes ikke at tro på hendes historie. Hendes argentinske baggrund hjalp ikke. Betjentene så hende med ekstra mistænksomhed. Vi tager dem med til stationen til yderligere afhøring, sagde Larsen til sidst. Men jeg skal på arbejde, protesterede Sofia. Min chef venter mig. Dette er alt sammen en misforståelse. Det får vi at se.
I politibilen på vej til stationen indså Sofia, at hendes liv på få minutter var blevet fuldstændig ændret. Hun havde bare villet hjælpe, gjort det, enhver anstændig person ville gøre, men nu blev hun behandlet som en kriminel. På politistationen blev hun afhørt i timevis. Igen og igen måtte hun forklare, hvad hun lavede, hvorfor hun var der, hvad hun havde set. Afhøringslokalet var bart og koldt med kun et bord, et par stole og en skarp lampe i loftet. Betjent Larsen og hans kollega, betjent Petersen, stillede de samme spørgsmål igen og igen, som om de håbede, at hendes historie ville ændre sig. Lyt, Sofia, sagde betjent Petersen, der forsøgte at virke venlig. Vi forstår, at folk nogle gange laver fejl. Hvis du bare fortæller os sandheden, kan vi måske hjælpe dig. Jeg fortæller sandheden, råbte Sofia frustreret. Men politiet havde allerede besluttet, at hun var hovedmistænkt. Der var ingen andre vidner. Ingen andre mistænkte. For dem var sagen klar. Sofia var på det forkerte sted på det forkerte tidspunkt, og det gjorde hende skyldig. Hen mod aftenen blev hun formelt anholdt og sat i en celle. De kolde, grå vægge syntes at lukke sig om hende, mens hun forsøgte at forstå, hvordan det hele kunne ske. Hun havde fået lov til at ringe til sin mor, der brød sammen i gråd, da hun hørte, hvad der var sket. Mia, dette er en fejl, havde hendes mor sagt på spansk. Sandheden vil komme frem. Men mens Sofia lå på den hårde seng i sin celle, spurgte hun sig selv, om sandheden ville være nok. Hun var en ung kvinde med indvandrerbaggrund, anklaget for voldtægt røveri. Hvem ville tro hende mod politiets ord? Næste morgen blev hun fremstillet i grundlovsforhør, hvor dommeren besluttede, at der var nok bevis til at holde hende tilbageholdt. Sofias hjerte sank, da hun hørte, at hun skulle vente på sin retssag, som først ville finde sted om nogle uger. Mens hun blev ført tilbage til sin celle, tænkte Sofia på alle de sprog, hun talte, alle de bøger, hun havde læst, alle de drømme, hun havde haft. Hun havde altid troet, at hårdt arbejde og ærlighed ville beskytte hende. Men nu indså hun, hvor naiv hun havde været. I denne verden var det ikke nok at være uskyldig. Man skulle også have held til, at andre troede på ens uskyld. Og det held havde Sofia Andersen tilsyneladende ikke. 3 uger senere sad Sofia Andersen på anklagebænken i retten i Aarhus. Den imponerende bygning med sin moderne arkitektur og glasfacader udstrålede autoritet. Men for Sofia føltes det som en kold, ubarmhjertig mur. Hun bar den orange fængselsuniformen, der var blevet tildelt hende. Et konstant symbol på hendes formodede skyld. Retssalen selv var imponerende, men intimiderende. Høje lofter, mørkt træpanel og rækker med røde fløjlsæder til offentligheden. Bag dommerpodiet hang det danske rigsvåben, en påmindelse om statens magt, der nu blev brugt mod hende. Sollyset faldt ind gennem de store vinduer, men nåede ikke Sofia, hvor hun sad, som om selv lyset havde forladt hende. Dommer Henrik Møller betrådte salen med den værdighed, der hørte til hans position. Han var en mand på 58 år med grånet hår, der var omhyggeligt klippet, og briller, der gav ham et intellektuelt udseende. Hans kappe var upåklagelig sort, hans holdning rank og selvsikker. Han havde 30 års erfaring i retsvæsenet og var kendt for sine strenge, men retfærdige domme. I hvert fald troede de fleste det. Men da dommer Møller lod sit blik falde på Sofia, var der noget i hans øjne, der fik hende til at føle sig utilpas. Det var ikke bare den sædvanlige distance hos en dommer. Der lå noget foragtfuldt i det, som om han allerede havde dømt hende, før retssagen var begyndt. Sofia Andersen, sagde han med en stemme, der ekkoede gennem salen. De er tiltalt for vold og tyveri. Hvordan erklærer det dem? Ikke skyldig deres højhed, svarede Sofia med en stemme, hun forsøgte at holde fast, selvom hendes hænder rystede. Dommer Møller nikkede kort, men hans ansigtsudtryk røbede ingen følelser. Ved siden af Sofia sad hendes tildelte forsvarer, advokat Morten Sørensen, en ung mand, der lige var dimitteret og behandlede sin første store sag. Han havde mørke rande under øjnene, og hans mappe med dokumenter virkede tynd, alt for tynd for en, der kæmpede for hendes frihed. Advokat Sørensen, havde Sofia hvisket dagen før under deres korte møde i fængslet. De tror da på mig. Jeg har ikke gjort det. Advokaten havde set på hende,
med et blik, der udtrykte mere medlidenhed end overbevisning. Fru Andersen, min opgave er at give dem det bedst mulige forsvar, uanset hvad jeg personligt tænker. De ord havde skåret som en kniv gennem hendes hjerte. Selv hendes egen advokat tvivlede på hendes uskyld. Nu i retssalen begyndte anklager Hansen, sin åbningsproces. Han var en erfaren mand i midten af fyrerne med en kraftig stemme og overbevisende fremtræden. Deres højhed nævninge, begyndte han, mens han langsomt gik gennem retssalen. Vi har her at gøre med en klar sag om vold og tyveri. Den tiltalte blev fundet på gerningsstedet direkte ved siden af offeret. Der var ingen andre mistænkte i nærheden. Sofia mærkede nævningenes blikke rettet mod sig. 12 personer, der skulle afgøre hendes skæbne. Hun forsøgte at læse deres ansigter, men så kun nysgerrighed blandet med fordomme. For dem var hun allerede skyldig. En ung kvinde med mørkt hår og et latinsk navn, klædt i fængslets orange uniform. Offeret, fru Jensen, er en 67-årig pensioneret skolelærer, fortsatte anklager Hansen. En kvinde, der har viet hele sit liv til at hjælpe andre. Nu offer for meningsløs vold. Dommer Møller nikkede billigende ved disse ord, hvilket gav Sofia en ubehagelig fornemmelse. En dommer burde være upartisk, men han syntes allerede at stå på anklagerens side. Deres højhed, forsøgte advokat Sørensen, mens han usikkert rejste sig. Min klient har fra begyndelsen fastholdt, at hun er uskyldig. Hun ringede selv til politiet for at få hjælp til offeret. Selvfølgelig siger hun det, afbrød anklager Hansen. Hvad skulle hun ellers sige? Dommer Møller slog med sin hammer. Anklager Hansen, lad forsvaret udtale sig. Men hans tone var kølig, som om han fandt afbrydelsen berettiget. Sofia kiggede på tilhørertribunen, hvor hendes mor sad. Carmen Andersen var en lille, spinkel kvinde med det samme mørke hår som sin datter, men hendes øjne var fulde af tårer af frygt og afmagt. Hun havde taget sin bedste kjole på, en enkel blå kjole, hun kun bar til kirke, som om et pænt udseende kunne redde hendes datter. Min klient er en hårdtarbejdende ung kvinde uden straffeblad, fortsatte advokat Sørensen mødigt. Hun havde ingen grund til at røve fru Jensen. Alle kan have en grund, bemærkede dommer Møller, og hans ord lød hårdere end nødvendigt. Økonomiske problemer, personlige omstændigheder. Vi ved alle sammen, at folk nogle gange gør ting, vi ikke ville forvente af dem. Sofia mærkede et stik af panik. Dommeren talte, som om hendes skyld allerede stod fast. Hun kiggede på advokat Sørensen i håb om, at han ville protestere. Men han virkede intimideret af dommeren og sagde intet. Under pausen viskede Sofia indtrængende til sin advokat. Han har allerede besluttet, at jeg er skyldig. Kan de ikke gøre noget ved det? Advokat Sørensen rystede på hovedet. Dommer Møller er en respekteret mand. Vi kan ikke beskylde ham for fordomsfuldhed uden bevis, men han lytter ikke til dem. Fru Andersen. De må være realistisk. Beviserne er imod dem. Måske bør vi tænke på en aftale. En aftale. Sofias stemme skød i vejret. Det betyder, at jeg indrømmer skyld for noget, jeg ikke har gjort. Hendes advokat sukkede. Nogle gange er det den bedste løsning. Da sessionen blev genoptaget, følte Sofia sig fuldstændig alene. Selv manden, der skulle forsvare hende, troede ikke på hendes uskyld. Retssalen føltes som et bur, hvor hun var fanget, omgivet af folk, der allerede havde dømt hende. Dommer Møller kiggede ned på hende fra sin ophøjede position, og for første gang indså Sofia, hvor magtesløs hun var. I denne sal med disse mennesker havde sandheden måske slet ingen betydning. Det var i dette øjeblik, at Sofia besluttede, at hun ikke bare ville give op. Hun havde måske ikke penge, ingen indflydelse, ingen magtfulde venner, men hun havde noget andet. Noget ingen i denne retssal forventede af hende. Spændingen i retssalen var mærkbar, da dommer Møller rettede sine briller og fokuserede sin fulde opmærksomhed på Sofia. Det var tid til krydsforhør, øjeblikket, hvor alt kunne ændre sig til det bedre eller værre. Fru Andersen, begyndte dommer Møller med en autoritær stemme. Før vi fortsætter, skal jeg være sikker på, at de forstår alle procedurerne. Dansk er deres modersmål, korrekt? Sofia strakte ryggen. Dette var et mærkeligt spørgsmål. Hun var jo født i Danmark. Ja, deres højhed. Godt, for nogle gange, hans stemme fik en subtilt sarkastisk undertone,
Har folk fra visse baggrunde svært ved at forstå de finere detaljer i vores retssystem? Der gik en mumlen gennem retssalen. Sofias mor skiftede ubehageligt stilling på sin stol. Advokat Sørensen kiggede nervøst op, men sagde intet. Jeg forstår alt perfekt, deres højhed, svarede Sofia roligt, selvom hendes hjerte hamrede. Dommer Møller smilede koldt. Virkelig? For deres historie virker ret kreativ. De hævder, at de tilfældigvis kom forbi, så en røver løbe væk, som ingen andre har set, og at de rent ud af godhed i deres hjerte stoppede for at hjælpe. Fordi det er sandheden. Sandheden. Dommer Møller gentog ordet, som om det efterlod en dårlig smag i hans mund. Ved det, fru Andersen, i mine 30 år som dommer, har jeg hørt mange historier. Og de mest fantasifulde kommer altid fra folk, der tror, de er klogere end systemet. Anklageren nikkede anerkendende. Flere nævninge vekslede meningsfulde blikke. Sofia mærkede, hvordan væggene omkring hende lukkede sig. Deres højhed, vågede advokat Sørensen svagt. Min klient har ret til en fair retssag. Og det får hun også, afbrød dommer Møller ham. Derfor vil jeg være sikker på, at hun forstår, hvad der står på spil. For nogle gange tror folk, at de ved at tale smart kan undslippe konsekvenserne. Det var i det øjeblik, at noget brast i Sofia. Ikke hendes sind. Det forblev skarpt. Ikke hendes mod, det voksede faktisk, men hendes vilje til at lade sig gøre lille. Til at acceptere, at andre ville dømme hende, uden virkelig at kende hende. Deres højhed, sagde hun pludselig. Hendes stemme klarere end før. De tvivler på min forståelse af det danske sprog og retssystem. Dommer Møller rynkede panden. Tiltalte burde ikke tale direkte til ham uden tilladelse. Jeg spørger dette, fordi, fortsatte Sofia, nu stående og kiggende på hele retssalen, hvis mit dansk ikke er tilstrækkelig, kan jeg også følge denne procedure på engelsk, fransk, tysk, spansk, italiensk, portugisisk, russisk, mandarin eller arabisk. Jeg taler nemlig 10 sprog flydende. Stilheden, der fulgte, var øredøvende. Så brød latter ud i retssalen. Dommer Møller var den første, der begyndte at le. En dyb, foragtfuld latter, der ekkoede gennem hele salen. 10 sprog, gentog han mellem sine lattersalver. Fru Andersen, tror de virkelig, at sådan en desperat løgn vil hjælpe dem? Juryen lå med, ligesom mange tilskuere på den offentlige tribune. Selv advokat Sørensen skjulte sit ansigt i sine hænder, tydeligvis flov over sin klient. Deres højhed, råbte anklageren over latteren. Dette beviser præcis, hvad vi mener. Den tiltalte tror, at hun ved at opfinde fantasihistorier kan undslippe sandheden. 10 sprog, gentog dommer Møller, stadig fnisende. Og lad mig gætte, de har også en doktorgrad fra Harvard og er i al hemmelighed en international spion. Latteren blev endnu højere. Sofia stod der, omgivet af spot og vantro. Men noget mærkeligt skete med hende. I stedet for at skamme sig eller trække sig tilbage, mærkede hun en ro komme over sig, som hun ikke havde følt siden sin anholdelse. Nej, deres højhed, sagde hun roligt. Hendes stemme nu så klar, at alle kunne høre hende på trods af støjen. Ingen doktorgrad, ingen spion. Bare en, der elsker sprog og har studeret hårdt. Studeret? Dommer Møller tørrede en latterlig tåre ud af sit øje. Hvor da? I fængslet? I deres fritid mellem at røve gamle damer? Mere latter fyldte retssalen. Sofias mor sad nu og græd. Ikke af sorg, men af skam. Hendes datter blev offentligt latterliggjort. Deres højhed, sagde Sofia, og selvom hun følte sig lille og ydmyget, nægtede hun at lade sin stemme ryste. Må jeg spørge dem, på hvilket sprog de vil have, at jeg beviser min uskyld? Dette forårsagede endnu mere munterhed. Dommer Møller slog med sin hammer, men ikke for at skabe orden. Han nød tydeligvis spektaklet. Fru Andersen, sagde han, da latteren endelig aftog lidt. Jeg foreslår, at de stopper dette teater og koncentrerer dem om virkeligheden. De står over for en alvorlig anklage, ikke en sprogkonkurrence. Det forstår jeg, deres højhed, men de satte mit sprog forståelse til diskussion. Og med god grund,
råbte nogen fra den offentlige tribune, hvilket forårsagede en ny bølge af latter. Advokat Sørensen trak i Sofias ærme. Sæt dem ned, hviskede han indtrængende. De gør det bare værre. Men Sofia blev stående. For første gang siden sin anholdelse følte hun, at hun havde kontrol. Ikke over situationen, men over sig selv. Hvis retten ønsker det, sagde hun med en stemme, der nu var fuldstændig rolig, er jeg villig til at afgive min forklaring på et hvert sprog, de foretrækker. Måske hjælper det med deres forståelse af, hvem jeg virkelig er. Dommer Møller rystede på hovedet, stadig smilende over absurditeten. Fru Andersen, vi fortsætter denne retssag på dansk, som det skal være, og jeg råder dem til at lade denne kreative tilgang være. Selvfølgelig deres højhed, sagde Sofia og satte sig endelig ned, men mens hun tog plads, fangede hun et blik fra en mand på anden række på den offentlige tribune. Han var ældre, med gråt hår og et venligt ansigt. Og i modsætning til alle andre omkring ham, lå han ikke. I stedet kiggede han på hende med noget, der lignede genkendelse. Professor Erik Lindholm fra Aarhus Universitet havde viet hele sin karriere til lingvistik og international kommunikation. Og det han lige havde hørt, lød bekendt for ham. Den måde Sofia udtalte visse lyde på. Den subtile måde hun gled fra en accent til en anden, da hun nævnte de sprog. Det var ikke tegn på en, der løj. Det var kendetegn på en ægte polyglot. Latteren i retssalen var stadig ikke helt forsvundet, da dommer Møller besluttede at fortsætte med afhøringerne. Han var tydeligvis underholdt af det, han betragtede som Sofias desperate forsøg på at gøre indtryk. Nu hvor vi har haft denne underholdning, sagde han med et nedladende smil, kan vi måske vende tilbage til den faktiske sag, anklager Hansen. De må gerne fortsætte deres afhøring. Anklageren rejste sig, stadig lidt smilende over episoden. Tak deres højhed. Fru Andersen, lad os tale om deres økonomiske situation. Har de gæld? Nej, svarede Sofia roligt. Ingen huslejerestance. Ingen ubetalte regninger. Jeg betaler alle mine regninger til tiden. Professor Lindholm på den offentlige tribune lænede sig frem. Som ekspert i lingvistik havde han i de seneste minutter lyttet nøje til Sofia, og det, han hørte, intrigerede ham. Hendes udtale var for præcis, for kontrolleret for en, der løj om sine sprogkundskaber. Interessant, mumlede anklager Hansen, for ifølge vores oplysninger tjener de som oversættelsesassistent hos Nordsprog Oversættelser ikke mere end mindstelønnen. Det er ikke meget for en, der påstår at være så talentfuld. Jeg udfører ærligt arbejde for ærlig løn, reagerede Sofia. Ærligt? Dommer Møller blandede sig i samtalen. Hvis de virkelig taler 10 sprog, som de påstår, hvorfor arbejder de så i en så beskeden stilling? Hvorfor er de ikke diplomat, professor, tolk ved FN? Spørgsmålet ramte en øm nerve. Sofia mærkede alles blikke rettet mod sig. Fordi uddannelser koster penge deres højhed, og ikke alle har held til at blive født i en familie, der kan betale for det. Aha, sagde dommer Møller triumferende, så de er bitter frustreret over deres situation. Det kunne helt sikkert være et motiv til at hjælpe en såret kvinde, afbrød Sofia, hvilket forårsagede en mumlen af misbilligelse i retssalen. At røve nogen, der har det, de ønsker, afsluttede dommer Møller koldt. I det øjeblik skete der noget uventet. Et medlem af juryen, fru Sokolov, en kvinde af russisk oprindelse, der arbejdede som ejer af et oversættelsesbureau, kiggede op fra sine notater. Undskyld deres højhed, sagde hun tøvende. Må jeg stille et spørgsmål? Dommer Møller rynkede panden. Det var usædvanligt, at nævninge stillede direkte spørgsmål, men han nikkede. Fru Andersen, sagde fru Sokolov på perfekt russisk. Vil действительно говорите по-русски? Sofia kiggede fru Sokolov i øjnene og svarede uden tøven, også på russisk. Да, я выучила русский язык самостоятельно, потому что меня интересует русская литература. Et chok gik gennem salen. Hvad sagde de? Stammede dommer Møller. Hun spurgte, om jeg virkelig taler russisk og kunne svare, oversatte Sofia roligt. Jeg sagde, at jeg har lært det selv, fordi jeg er interesseret i russisk litteratur. Advokat Sørensen kiggede for første gang den dag håbefuldt. Professor Lindholm på tribunen nikkede langsomt. Han havde hørt en perfekt russisk accent. Dommer Møller kom så hurtigt.
Et par sætninger på russisk betyder ikke, at de taler 10 sprog. Enhver kan lære nogle få ord. De har ret, deres højhed, sagde Sofia. Og til alles forbløffelse fortsatte hun på flydende fransk. Je pourrais parler français, c'est plus facile à vérifier. Ou allemand. Hun skiftede ubesværet til tysk. Ich kann auch auf Deutsch sprechen, wenn Sie das bevorzugen. En ældre mand i juryen, der tydeligvis var tysker, nikkede ufrivilligt ved høringen af hendes perfekte udtale. Eller måske spansk, fortsatte Sofia, nu på sit andet modersmål. Puedo explicar toda mi historia en español si prefieren. Retssalen var nu dødstille. Selv dommer Møller havde svært ved at bevare sin fatning. Dette er et cirkus, råbte han til sidst. Vi er ikke her til en sprogdemonstration. Nej, sagde Sofia roligt, vendte tilbage til dansk. Vi er her for sandheden. Og sandheden er, at de allerede havde dømt mig, før jeg havde sagt et eneste ord. De så mit udseende, hørte mit navn og besluttede, hvem jeg var. Professor Lindholm kunne ikke længere holde sig tilbage. Han rejste sig fra sin plads på den offentlige tribune. Deres højhed, sagde han med en kraftig stemme. Må jeg sige noget? Dette er meget usædvanligt, begyndte dommer Møller. Jeg er professor Erik Lindholm fra Aarhus Universitet, ekspert i lingvistik og flersprogethed. Det jeg lige har hørt er ekstraordinært sjældent. Ægte polyglotter er utroligt få. Måske 1 ud af 1 million mennesker. Mumlen i retssalen blev højere. Dommer Møller slog med sin hammer. Professor, dette er ikke det rette forum for, med deres tilladelse, deres højhed, afbrød professor Lindholm. Men hvis denne unge kvinde virkelig taler 10 sprog, som hun påstår, så har vi her at gøre med en med ekstraordinær begævelse. Og sådan en person ville bestemt ikke spilde sin tid på at røve gamle damer. For første gang siden retssagen begyndte, kiggede juryen på Sofia med noget andet end fordomme. Der var nu nysgerrighed, måske endda respekt. Dommer Møller mærkede, hvordan kontrollen gled fra ham, og det behagede ham slet ikke. Retssalen var stadig fyldt af anspændt stilhed, da dommer Møller forsøgte at genvinde kontrollen. Professor Lindholms intervention havde tydeligvis gjort indtryk på juryen, og det passede dommeren ikke. Professor, sagde dommer Møller kort af, jeg sætter pris på deres ekspertise, men vi må koncentrere os om fakta i denne sag, ikke på sproglige kuriositeter. Men skaden var allerede sket. For første gang kiggede nævningene på Sofia med ægte interesse i stedet for fordomme. Advokat Sørensen rettede sin ryg. Måske var der alligevel håb. Fru Andersen, sagde professor Lindholm, der nægtede at sætte sig. Må jeg spørge, hvordan de har lært så mange sprog? Sofia kiggede på dommer Møller, der tydeligvis var irriteret, men ikke turde få en respekteret professor til at tie. Jeg begyndte, da jeg var 8 år, sagde Sofia blidt. Min far arbejdede som rengøringsmand ved Aarhus International Skole. Nogle gange tog han mig med til sit arbejde i weekenderne. Hendes stemme fik en varm klang, mens hun mindedes. Skolen havde et enormt bibliotek med bøger på alle sprog. Mens min far gjorde det rent, sad jeg mellem bogreolerne og forsøgte at forstå de mærkelige bogstaver og ord. Carmen Andersen på den offentlige tribune smilede gennem sine tårer. Hun mindedes den tid så godt. Hendes lille datter, der altid var så nysgerrig, der kunne sidde stille i timevis med en bog. Bibliotekaren, fru Johansen, fandt mig der en dag, fortsatte Sofia. I stedet for at smide mig ud, gav hun mig min første engelske børnebog. Hun sagde, at sprog var broer mellem mennesker, og at jeg måtte bygge så mange broer, som jeg ville. Professor Lindholm nikkede anerkendende. Og hvordan fortsatte det? Da internettet blev tilgængeligt, opdagede jeg online-kurser. Jeg brugte hvert frit øjeblik, i pauserne i skolen, om aftenen efter lektier, i weekenderne. Min mor arbejdede med rengøring på et hotel, og nogle gange efterlod internationale gæster bøger. Dem tog hun med hjem til mig. Retssalen lyttede nu opmærksomt. Selv dommer Møller syntes trods sig selv interesseret. Men hvorfor? Spurgte professor Lindholm. Hvad drev dem til at arbejde så hårdt? Sofias øjne blev fugtige. Fordi jeg forstod, hvordan det var ikke at blive forstået. Min mor har altid kæmpet med dansk, især ved vigtige ting, hos lægen, i skolen, ved offentlige instanser.
Jeg så, hvordan folk behandlede hende, når hun ikke kunne finde de rigtige ord. Carmen Andersen hulkede stille på tribunen. Hendes datter havde altid virket så voksen for sin alder. Jeg ville aldrig, at nogen skulle føle sig så magtesløs, som min mor ofte følte sig, fortsatte Sofia. Så jeg lærte først for at hjælpe hende, senere fordi jeg indså, at hvert sprog åbnede en ny verden. Og deres uddannelse, spurgte professoren. Jeg ville studere lingvistik på universitetet, sagde Sofia med et bittert smil. Jeg havde endda fået en foreløbig optagelse, men så blev min far syg. Retssalen var nu dødstille. Selv skriveren var holdt op med at taste. Kræft, sagde Sofia enkelt. Behandlingerne var dyre, og nogen skulle arbejde for at betale regningerne. Min drøm om universitetet blev et bidjob hos Nordsprog Oversættelser. Advokat Sørensen kiggede på sin klient med nye øjne. Han havde læst hendes journal, men havde aldrig taget sig tid til virkelig at lytte til hendes historie. Men de blev ved med at lære, bemærkede professor Lindholm. Altid, sagde Sofia med et lille smil. Hver morgen før arbejde stod jeg en time tidligere op for at studere. Hver aften efter aftensmaden tog jeg mine bøger. Russisk lærte jeg ved at læse Dostojevskij, mandarin gennem kinesiske film med undertekster, arabisk gennem online-lektioner med en lærer i Marokko, og deres arbejde hos Nordsprog Oversættelser. Jeg laver hovedsageligt simple oversættelser, brochurer, hjemmesider, standard forretningsbreve. Min chef ved ikke engang, hvor mange sprog jeg virkelig taler. Han betaler mig for dansk-engelske oversættelser, og jeg er taknemmelig for det. Dommer Møller rømmer sig. Dette er alt sammen meget rørende, men det ændrer intet ved sagens fakta. Med al respekt, deres højhed, sagde professor Lindholm, det ændrer alt. En polyglot på dette niveau er en med ekstraordinær disciplin, intelligens og udholdenhed. Sådanne mennesker bygger op. De bryder ikke ned. Folk kan ændre sig, hævdede dommer Møller, men hans stemme lød mindre sikker end tidligere. Faktisk, sagde Sofia roligt. Og jeg ændrer mig hver dag. Hvert nyt sprog, jeg lærer, gør mig lidt klogere, lidt mere empatisk. For i hvert sprog ligger der en anden måde at tænke på, at se verden på. Hun kiggede på juryen, en for en. Jeg vil aldrig skade nogen, ikke fordi jeg er bange for konsekvenserne, men fordi hvert liv, jeg har rørt gennem mine sprog, har lært mig, at vi alle bare er mennesker, der forsøger at gøre vores bedste. Fru Sokolov fra juryen tørrede en tåre væk. Hun genkendte noget af sin egen historie i Sofias ord. En indvandrers kamp for at blive accepteret. Den styrke, sprog kan give. Professor Lindholm nikkede tilfreds. Tak, fru Andersen. Jeg tror, de har lært os alle noget i dag. Dommer Møller slog irriteret med sin hammer. Nok. Vi fortsætter med retssagen. Men stemningen i retssalen var fuldstændig ændret. Sofia var ikke længere bare en mistænkt. Hun var blevet et menneske. Professor Lindholm havde hørt nok. Mens dommer Møller forsøgte at fortsætte sessionen, rejste professoren sig igen fra sin plads på den offentlige tribune. Deres højhed, sagde han med presserende stemme. Jeg anmoder om at måtte optræde som sagkyndig vidne i denne sag. Retssalen holdt kollektivt vejret. Dommer Møller kiggede irriteret op. Professor, dette er yderst usædvanligt. Vidner skal indkaldes på forhånd. Jeg forstår det, deres højhed. Men omstændighederne er ekstraordinære. Som leder af lingvistikafdelingen ved Aarhus Universitet og internationalt anerkendt ekspert inden for flersprogethed, har jeg relevant information, der er afgørende for denne sag. Advokat Sørensen sprang op. For første gang siden retssagens begyndelse så han en chance. Deres højhed. Forsvaret byder dette vidnesbyrd velkommen. Professor Lindholms ekspertise er direkte relevant for min klients karakter og troværdighed. Indsigelse, råbte anklager Hansen. Denne professor kender ikke den tiltalte personligt. Han kan ikke vidne om hendes karakter. Det er korrekt, sagde professor Lindholm roligt. Men jeg kan vidne om den ekstraordinære sjældenhed ved ægte polyglotter og hvad det betyder for en persons psykologiske profil. Dommer Møller var tydeligvis i et svært dilemma. Han kunne ikke bare afvise en anerkendt professor, især ikke med juryen, der lyttede så opmærksomt. Godt så, sagde han til sidst modvilligt. Men hold det kort, professor.
Professor Lindholm gik hen til vidneskranken. I en alder af 4 oktres havde han en imponerende karriere bag sig. Han havde arbejdet for FN, skrevet bøger om flersprogethed og var blevet konsulteret ved internationale konflikter, hvor sprogbarrierer spillede en rolle. Professor, begyndte advokat Sørensen, endelig fuld af selvtillid, kan De forklare retten, hvor sjældne ægte polyglotter er? Helt sikkert. Ægte polyglotter, mennesker, der taler mere end 6 sprog flydende, udgør mindre end 0,01% af verdens befolkning. En, der behersker 10 sprog, som fru Andersen har demonstreret, er 1000 gange sjældnere. Nævning. Fru Sokolov nikkede anerkendende. Som ejer af et oversættelsesbureau vidste hun, hvor svært det var at finde selv 2-sprogede mennesker. Og hvad siger dette om en persons karakter? Fortsatte advokat Sørensen. Polyglotter har unikke personlighedstræk, forklarede professor Lindholm. Ekstrem disciplin, intellektuel nysgerrighed, empati. For hvert sprog kræver forståelse af en anden kultur. De er problemløsere, ikke problemskabere. Indsigelse, råbte anklager Hansen. Dette er spekulation. Afvist, mumlede dommer Møller, men hans hjerte syntes ikke at være med. Professor Lindholm fortsatte. På 30 års forskning har jeg aldrig mødt en polyglot, der var involveret i voldelig kriminalitet. Deres hjerne er bogstaveligt talt struktureret anderledes. De søger forbindelse, ikke konfrontation. Hvad skete der, da de hørte fru Andersen tale? Spurgte advokat Sørensen. Jeg genkendte straks karakteristikaene ved en ægte polyglot. Hendes fonologiske præcision, de naturlige overgange mellem sprog, de kulturelle nuancer i hendes ordvalg. Det kan man ikke forfalske. Professoren vendte sig mod juryen. Mine damer og herrer, de har i dag været vidne til noget ekstraordinært. Denne unge kvinde besidder en gave, som måske 1 ud af 1 million mennesker har. Og hun bruger den gave ikke til personlig vinding, men til at hjælpe andre. Hvordan ved de det? Spurgte et nævningemedlem. Fordi hun kunne have holdt det skjult. Hun kunne bare have talt dansk, og ingen ville have vidst det. Men da hendes integritet blev angrebet, da hendes karakter blev sat i tvivl, valgte hun at vise sin sandhed. Vel vidende, at hun ville blive latterliggjort. Sofia mærkede tårer trænge sig på. Endelig var der en, der forstod hende. Der så, hvad hun virkelig var. Professor, sagde dommer Møller. Hans tålmodighed slap op. Dette ændrer stadig intet ved de fysiske beviser. Deres højhed, svarede professor Lindholm roligt. En med fru Andersens intelligens og disciplin ville aldrig lave en så amatøragtig fejl, som at blive hængende på gerningsstedet efter en forbrydelse. Hvis hun var skyldig, ville de aldrig have fanget hende. En mumlen gik gennem retssalen. Denne logik var uimodsigelig. Og, fortsatte professoren, jeg tilbyder mig selv som mentor for fru Andersen. Hvis retten frikender hende, vil jeg personligt føre tilsyn med hendes videre udvikling. En med hendes talenter fortjener en chance for det liv, hun altid har ønsket. Advokat Sørensen kunne ikke tro sin lykke. Deres højhed, dette er en ekstraordinær mulighed. Men dommer Møller var ikke besejret endnu. Han havde sin reputation og stolthed på spil. Vi fortsætter sagen som planlagt, sagde han kort. Professor, de kan gå. Men skaden var sket. Juryen kiggede nu på Sofia som på et talent, der skulle beskyttes, ikke som på en kriminel, der skulle straffes. Efter professor Lindholms kraftfulde vidnesbyrd var stemningen i retssalen fuldstændig ændret. Advokat Sørensen mærkede for første gang i uger ægte håb og besluttede at tage en risiko. Deres højhed, sagde han, rejste sig med ny energi. Jeg anmoder om en kort udsættelse for at foretage supplerende undersøgelse af bevismaterialet. Dommer Møller rynkede panden. Advokat Sørensen, de har haft uger til at forberede deres forsvar. Det er korrekt, deres højhed, men de nye indsigter om min klients karakter kaster et andet lys på sagen. Jeg vil gerne gennemgå bevismaterialet endnu en gang grundigt. Anklageren kiggede ubehageligt. Deres højhed, beviserne er klare. Så kan yderligere undersøgelse ikke skade, afbrød advokat Sørensen ham skarpt. Dommer Møller sukkede irriteret, men juryens øjne var rettet mod ham.
Han kunne vanskeligt nægte. Godt 1 times pause. Under pausen arbejdede advokat Sørensen febrilsk sammen med professor Lindholm, der havde tilbudt at hjælpe. De studerede overvågningsoptagelserne, tidslinjerne og vidneudsagnene. Se her, pegede professor Lindholm på en detalje i overvågningsbillederne. Overfaldet fandt sted kl. 08.44. Sofia ringede til politiet kl. 08.48. Det er 4 minutter. Og, spurgte advokat Sørensen, hvis hun var gerningsmanden, hvorfor ville hun vente 4 minutter med at ringe til politiet? En ægte kriminel ville være løbet væk med det samme eller slet ikke have ringet. Da sessionen blev genoptaget, havde advokat Sørensen en ny strategi. Deres højhed, jeg vil gerne indkalde kriminalteknikeren, inspektør de Boer. Inspektør de Boer, en midaldrende mand med en velplejet overskæg, tog plads i vidneskranken. Inspektør, begyndte advokat Sørensen, kan De fortælle os om fingeraftrykkene på fru Jensens håndtaske? Der blev ikke fundet anvendelige fingeraftryk på tasken. Ingen overhovedet? Nej, tasken var blevet tørret af. En mumlen gik gennem retssalen. Advokat Sørensen smilede. Tørret af. Men min klient havde ikke handsker på, da hun blev fundet. Er det korrekt? Det er korrekt. Og havde hun noget hos sejeren, som hun kunne tørre fingeraftryk af med? Nej, sir. Mærkeligt. Og DNA-sporene? Inspektør de Boer kiggede ubehageligt på anklageren. Der blev ikke fundet DNA-spor fra den tiltalte på tasken eller på offerets tøj. Juryen begyndte at mumle. Sofia mærkede sit hjerte slå hurtigere. Endelig kom fakta frem. Ingen fingeraftryk, intet DNA, gentog advokat Sørensen langsomt. Inspektør, hvor ofte sker det i deres erfaring, at en voldelig røver så omhyggeligt fjerner alle spor? Det er usædvanligt for et voldeligt røveri. Normalt er sådanne gerningsmænd hastende og laver fejl. Professor Lindholm nikkede anerkendende fra den offentlige tribune. Det begyndte endelig at blive klart. Og overvågningsbillederne, fortsatte advokat Sørensen, viser de, hvordan min klient går ind i sidegaden? Ja. Og viser de hende gå ind i sidegaden før røveriet? Inspektør de Boer tøvede. Nej, de viser hende først efter, at hun hørte råbene. Så der er intet bevis for, at hun var i sidegaden under selve røveriet. Teknisk set nej. Dommer Møller blev synligt urolig. Advokat Sørensen, hvor vil de hen med dette? Mod sandheden deres højhed. Inspektør, har de undersøgt andre mulige mistænkte? Vi havde en klar mistænkt på stedet. Det er ikke et svar på mit spørgsmål. Har de undersøgt andre mulige mistænkte? Inspektør de Boer kiggede hjælpesøgende på anklageren. Nej, vi koncentrerede os om hovedmistænkten. Hovedmistænkten, gentog advokat Sørensen. En ung kvinde uden straffeblad, der selv ringede til politiet for at få hjælp til offeret. Folk kan ændre sig, mumlede dommer Møller, men hans stemme lød mindre sikker. Faktisk, sagde professor Lindholm pludselig og rejste sig fra sin plads. Og måske er det tid til, at nogle folk ændrer, hvordan de ser på beviser. Advokat Sørensen fortsatte sin afhøring. Inspektør, er der blevet foretaget undersøgelser af de omkringliggende butikker? Var der andre mennesker i nærheden? Vi fulgte standardproceduren, det vil sige, vi undersøgte det umiddelbare område. Og, inspektør de Boer sukkede. Der var en mand, som flere butiksejere havde bemærket. Han gik nervøst frem og tilbage på gaden, før røveriet fandt sted. Retssalen eksploderede næsten af spænding. Sofia greb advokat Sørensens arm. Og hvorfor er denne mand ikke blevet undersøgt? Spurgte advokat Sørensen skarpt. Vi havde allerede en mistænkt. Deres højhed, råbte advokat Sørensen. Dette er en alvorlig forsømmelse i efterforskningen. Der var en anden mistænkt, som ikke blev undersøgt, fordi min klient var et nemt mål. Dommer Møller slog vredt med sin hammer, men sandheden var endelig kommet frem. Den rigtige kriminelle var der stadig, løbende frit rundt, mens en uskyldig kvinde sad i fængslet. Retssalen var i oprør. Nyheden om den ikke undersøgte mistænkte havde ændret alt. Dommer Møller slog gentagne gange med sin hammer, men kunne ikke stoppe den voksende uro. Orden! Orden i salen! råbte han. Men hans stemme lød mindre autoritær end i begyndelsen af retssagen. Advokat Sørensen stod op, nu fuld af selvtillid.
Deres højhed, jeg kræver, at denne retssag bliver suspenderet, indtil der er foretaget ordentlig efterforskning af denne anden mistænkte. Indsigelse, råbte anklager Hansen, men selv han lød usikker. I det øjeblik rejste nævning fru Sokolov sig. Deres højhed, juryen har et spørgsmål. Dommer Møller kiggede irriteret. Dette er ikke det rette tidspunkt. Med al respekt, afbrød fru Sokolov ham. Vi vil gerne vide, hvorfor en ung kvinde, der taler 10 sprog, der selv ringede til politiet, der ikke har et straffeblad, bliver behandlet som en kriminel, mens en rigtig mistænkt ikke engang er blevet undersøgt. Andre nævninge nikkede anerkendte om det. Den ældre tyske mand sagde, dette lugter af fordomme. Dommer Møller blev rød i hovedet. Juryen skal begrænse sig til de præsenterede fakta. Så præsenter alle fakta for os, råbte det andet nævningemedlem. Ikke kun dem, der passer til forudfattede konklusioner. Professor Lindholm rejste sig igen. Deres højhed, som observatør af denne retssag må jeg sige, at jeg er dybt bekymret over det, jeg har set. Professor, de går for langt. Nej, sagde professor Lindholm roligt, men bestemt. Det er deres fordomme, der går for langt. Fra det øjeblik, fru Andersen betrådte denne retssal, har de behandlet hende med foragt og fordomme. De lå af hendes talenter, bagatelliserede hendes historie og nægtede at lytte til beviser, der ikke passede med deres forudfattede mening. Retssalen var musestille. Ingen havde nogensinde set en dommer blive konfronteret så direkte. Dette er en alvorlig beskyldning, sagde dommer Møller koldt. Det er sandheden, svarede professor Lindholm, og sandheden er, at en brillant ung kvinde ser sit liv blive ødelagt af et system, der dømte hende baseret på hendes udseende og efternavn. I det øjeblik gik døren til retssalen op. Betjent Larsen skyndte sig ind og viskede noget i øret på anklager Hansen. Anklager Hansen blev bleg. Han rejste sig langsomt. Deres højhed, sagde han med rystende stemme. Jeg må informere retten om en ny udvikling. Spændingen i salen var mærkbar. Sofia holdt vejret. Vi har netop anholdt en mand, der har tilstået at være ansvarlig for røveriet af fru Jensen. Retssalen eksploderede. Råb, bifald og chokerede udråb fyldte luften. Sofias mor begyndte at græde af lettelse. Dommer Møller var blevet dødbleg. Hvad? Hvordan? Manden blev genkendt af en butiksejer baseret på signalementet, som inspektør de Boer havde, men ikke undersøgte, fortsatte anklager Hansen. Han har aflagt en fuld tilståelse. Professor Lindholm kiggede dommer Møller lige i øjnene. Deres højhed, en uskyldig kvinde, har siddet uger i fængslet, fordi de nægtede at se forbi deres fordomme. Dommer Møller forsøgte at bevare sin værdighed. Dette er en uheldig fejltagelse. Dette er ikke en fejltagelse, sagde Sofia pludselig og rejste sig fra sin plads. Dette er retfærdighed, der endelig har sejret, på trods af deres forsøg på at forhindre det. For første gang i hele retssagen kiggede dommer Møller beskæmmet ned. Han indså, at hans karriere, hans omdømme, alt hvad han havde bygget op, nu var i fare. Sagen mod fru Andersen trækkes tilbage, mumlede anklager Hansen. Men alle vidste, at den virkelige skade allerede var sket. Ikke mod Sofia, men mod det system, der havde svigtet hende. Dagene efter Sofias løsladelse bragte en lavine af konsekvenser i gang. Nyheden om den uretfærdige anklage og dommer Møllers fordomme spredte sig som en løbeild gennem Aarhus og langt derudover. Uskyldig polyglot uger indespærret af fordomsfuld dommer, skrev Aarhus Stiftstidende i overskriften. Brilliant kvinde, offer for justitsmord, stod der i de landsdækkende aviser. Sofia sad på professor Lindholms kontor på universitetet, stadig omtoget af alt, hvad der var sket. Kontrasten til hendes kolde fængselscelle var overvældende. Her var der bøger på snesevis af sprog, varmt lys og duften af frisk kaffe. Den rigtige gerningsmand Markus Andreasen havde allerede en straffeattest for voldelige røverier, forklarede professor Lindholm, mens han bladrede gennem aviserne. Hvis politiet havde foretaget ordentlig efterforskning, ville de have fundet ham inden for dage. Men de havde allerede mig, sagde Sofia bittert. Et nemt mål. Faktisk. Og det bringer mig til noget vigtigt.
Professor Lindholm lagde aviserne fra sig. Anklagemyndigheden har indledt en formel undersøgelse af dommer Møllers adfærd. Sofia kiggede op overrasket. Virkelig? Flere advokater er stået frem med lignende historier. Tilsyneladende har han et mønster af fordomsfuldhed, især mod folk med indvandrerbaggrund. I det øjeblik ringede telefonen. Professor Lindholm tog den, lyttede et øjeblik og smilede. Det var dekanen fra det juridiske fakultet, sagde han, da han havde lagt på. De vil gerne tilbyde dig et fuldt stipendium til jurastudiet. Sofias øjne blev store. Det mener du ikke? Det bliver endnu bedre. 3 universiteter har ringet. København, Aalborg og endda Oxford i England. De har alle læst om dig og ønsker dig som studerende. Tårer strømmede ned af Sofias kinder. Hendes drøm, der så længe havde virket uopnåelig, blev endelig virkelighed. Og dommer Møller? Spurgte hun. Professor Lindholms ansigt blev alvorligt. Han er blevet suspenderet i afventning af undersøgelsen. Hvis han bliver fundet skyldig i magtfordrejning, vil han miste sin stilling. Den aften blev der banket på døren til dommer Møllers hus i Aarhus' chique Marselisborg-område. Han åbnede døren og så Sofia stå der sammen med professor Lindholm. Fru Andersen, sagde han ubehageligt. Jeg vil have ringet til dig. Det behøver du ikke, sagde Sofia roligt. Jeg er her for at fortælle dig noget. Dommer Møller kiggede nervøst. Hvad da? Jeg tilgiver dig. Han kiggede forundret op. Hvad? Du har næsten ødelagt mit liv med dine fordomme, men had vil ikke bringe mig videre. Jeg skal studere jura, og jeg vil sørge for, at det, der skete med mig, aldrig overgår nogen anden. Dommer Møllers øjne fyldte sig med tårer. Jeg er så forfærdelig ked af det. Det ved jeg, sagde Sofia, og derfor tilgiver jeg dig. Men tilgivelse betyder ikke at glemme. Du må leve med konsekvenserne af dine handlinger. En uge senere stod der i alle aviser, dommer Henrik Møller, fyret for magtfordrejning. Artiklen beskrev, hvordan hans fordomsfuldhed havde ført til uretfærdig forfølgelse af flere personer med indvandrerbaggrund. Sofia læste nyheden, mens hun sad i toget til København på vej til sin første dag som jurastuderende. I hendes taske lå acceptbreve fra 3 universiteter, tilbud om praktikpladser ved internationale organisationer og breve fra mennesker, der havde læst hendes historie og var blevet inspireret. Den unge kvinde, der uger tidligere var blevet ført bort som en kriminel, var nu blevet et symbol på mod og retfærdighed. Sandheden havde til sidst sejret, men prisen havde været høj. Og Sofia ville sørge for, at den pris aldrig mere skulle betales af nogen anden. 5 år senere stod Sofia Andersen i den samme retssal i Aarhus, hvor hun engang havde siddet som tiltalt. Men nu bar hun den sorte kappe som advokat, og hun forsvarede en ung polsk mand, der uretfærdigt var blevet anklaget for indbrud. Deres højhed, sagde hun på perfekt dansk til den nye dommer. Min klient taler 5 sprog flydende. Det gør ham ikke mistænkelig, det gør ham værdifuld. Retssalen var fyldt med respekt i stedet for fordomme. Sofia havde opbygget sit ry som en af Danmarks bedste advokater inden for indvandrersager. Hendes advokatfirma, Broer Advokatfirma, lå i hjertet af Aarhus og hjalp mennesker, der var blevet svigtet af systemet. Professor Lindholm, nu i 60'erne, sad stolt på den offentlige tribune. Han havde guidet Sofia gennem hendes juridiske studier og været vidne til hendes transformation fra offer til forkæmper for retfærdighed. Vi har i dag hørt, hvordan min klient, ligesom jeg for år siden, blev forudfordømt baseret på sin accent og efternavn, fortsatte Sofia. Men sprog er ikke et tegn på skyld. Det er en bro til forståelse. Efter sessionen, som Sofia naturligvis vandt, mødte hun journalister uden for retsbygningen. Fru Andersen, spurgte en reporter, hvordan føles det at være tilbage i retssalen, hvor dit eget mareridt begyndte? Sofia smilede roligt. Det føles som hjemme. Dette sted var ved at ødelægge mig, men det formede mig også til den, jeg er i dag. Og dommer Møller? Han arbejder nu som juridisk rådgiver for en indvandrerorganisation. Nogle gange samarbejder vi om sager. Tilgivelse åbner flere døre end hævn. Den aften modtog Sofia et opkald fra Justitsministeriet. Hun blev bedt om at lede en ny kommission for retlige reformer,
med fokus på at forhindre fordomsfuldhed i retssager, mens hun kiggede på stjernerne fra sin lejlighed, den samme lille lejlighed, hvor hun for 5 år siden var blevet arresteret, tænkte Sofia på de ord, der havde ændret hendes liv. Jeg taler 10 sprog. De 10 sprog havde reddet hende. Men vigtigere endnu, de havde lært hende, at alle har en historie, der er værd at høre, uanset hvilket sprog den fortælles på. Nu hjalp hun andre med at finde deres stemme, fortælle deres historie og sørge for, at retfærdighed virkelig var blind. Blind for fordomme, men ikke for sandhed. Sofia Andersen havde vundet sin største sejr. Hun havde forvandlet smerte til styrke, uretfærdighed til retfærdighed og fordomme til forståelse. Hendes historie beviste, at nogle gange fører de mørkeste øjeblikke os til vores største lys. 10 år efter retssagen sad Sofia Andersen i sit kontor med udsigt over Aarhus Å. På hendes skrivebord lå et brev fra den danske regering. Hun var blevet nomineret til Ridderkorset for sit arbejde med retlige reformer og menneskerettigheder. På væggen hang billeder af de hundredvis af mennesker, hun havde hjulpet gennem årene. Mennesker fra alle verdenshjørner, der talte snesevis af sprog. Alle med deres egen historie om fordomme og kamp. Hendes mor Carmen var gået på pension og boede nu i en lille lejlighed tæt på Sofias kontor. Hver søndag spiste de sammen og talte på spansk, det sprog, der havde startet det hele. Professor Lindholm var blevet emeritus, men besøgte stadig ofte Sofia. De to havde skrevet en bog sammen, Sprog som broer. Hvordan flersprogethed kan bekæmpe fordomme. Bogen var blevet pensum på juridiske fakulteter i hele Skandinavien, og dommer Møller, han havde tilbragt de seneste 10 år med at arbejde for indvandrerorganisationer, med at holde foredrag om sine egne fordomme og med at forsøge at gøre bod. Sofia og han talte nogle gange, ikke som venner, men som 2 mennesker, der havde lært, at forandring altid er mulig. Den dag modtog Sofia en besked fra en ung kvinde i Malmø. Hun var blevet uretfærdigt anklaget og havde læst om Sofias historie. Tak for at vise mig, at man kan kæmpe tilbage, stod der i beskeden. Jeg vil også studere jura nu. Sofia smilede. Dette var hendes mission. Ikke kun at vinde sager, men at inspirere andre til at stå op mod uretfærdighed. Hun kiggede ud over Aarhus, byen, der havde været vidne til hendes mørkeste øjeblik og hendes største triumf. I aftenens lys reflekterede Aarhus og sollyset som 1000 små broer. Broer. Det var det, sprog havde været for hende. Broer mellem kulturer, mellem mennesker, mellem fordomme og forståelse. Og mens hun sad der med 10 sprogs visdom i sit hjerte og 1000 historier i sit sind, vidste Sofia Andersen én ting med sikkerhed. Retfærdighed taler alle sprog. Man skal bare have mod til at lytte. Denne historie af mod og retfærdighed rører dig sikkert dybt. Hvis Sofias historie har inspireret dig, så efterlad gerne en like og del dine tanker i kommentarerne. Har du selv erfaring med fordomme, eller kender du nogen som Sofia, der på trods af modgang blev ved med at kæmpe? Fortæl os det herunder, og glem ikke at abonnere for flere inspirerende historier, der viser, at retfærdighed altid kan sejre. Hvilket sprog vil du gerne lære? Lad os vide det i kommentarerne.